En anden sjov ting, vi har, det er ambassadørmodtagelsen. Ambassadørmodtagelsen kan gennemføres to steder. Det er København, hvor vi henter ambassadøren, og dem henter vi cirka 6 gange om året. Og det bliver udstyret af Klimud, fordi nu vil jeg prøve at tage en ny karriere, således at vi arbejder med en morgen, altså en maratonmorgen, og så to karriere. Det er sådan, at hvis jeg har været inde og se standen, så vil jeg kunne se, at det er et levende museum, hvis man kan sige det sådan. Vi har karetmuseet, hvor vi både har karetter, vi bruger i dagligdagen, og vi har karetter, der står til en museum. Den karet, som kommer ind nu, det er faktisk den næste karet, vi har i standen. Den er bygget, tror vi, i 1766, og tilgik det kongelige staldetag i 1790. Så det er altså den næste stand, der vi har. Og det kan måske passe sammen, at vi har sat den bedste karet bagerst. Vi har også de to bedste heste foran karetten, og sørger for, at vi ikke har sådan en bedste husk, vi vil kunne sidde på toppen, så det passer alle sammen. Men han siger jo godt nu, at det skal siges, men han er altså bedst, der er. Selve karetten er en dansk karet, og den er forgyldt, som I kan se, på siderne. Den er monteret bag et sort tag, og så kan man se rigskjoldet siddende på venstre og højre side af bogen, hvor hun skulle have siddet. Karetten blev første gang ved kronprins Frederik den 6. og kronprinsesse Marie Sophie Frederikkes festlige indtog i København den 14. september 1790. Karetten har ligeledes været anvendt i forbindelse med skolens fag og Karoline Mathildes forvisning, hvor man kører et kronprinsesbund. Efterfølgende kører rundt med karetten gennem København til et kronprinsesbund. Og det er 8 spænd, vi kunne se inde i museet, som vi har, hvor vi har karetten. Tak, så det er, så vi tager den sidste bold på bordet. Og nu, mine damer og herrer, som man siger, til noget helt andet. Som husarer og soldater er vi jo vant til at sætte den bedste plan på holdet til første sammenstød med fjenden. Vi havde således glædet os til nu i aften at vise jer et rigt dressurprogram, reddet af en dygtig civil ekipage, men ekipagen har desværre været afbrudt her ved kort varsel. Så vi har selv måtte finde et alternativ, og det er jeg imidlertid sikker på, at lykkes. Det er således med glæde og stolthed, at jeg nu kan præsentere Hesteskadronens dygtige Ramonte-rytter. Overstablet er første grad grøntøj med det borgerlige navn Aske Nilsson på Husarhesten, 6-årig Ballack Warrior efter afsængelsen Blue Horse Hotline. Orion er en af Eskalonens 75 heste. Han er en relativt ung hest.